For det der standardspørgsmål om, du fortæller om en livshistorie, så kunne jeg også tænke mig at spørge, om du kunne fortælle livshistorien for en af dine noveller, sådan, hvordan den blev født og vokset op, og hvordan den endte i bogen, for eksempel en af dem fra Det Hvide Kvarter. Ja, hvis jeg skal sige noget om den, jeg skal læse op senere, det kunne vi tage som udgangspunkt i hvert fald. Så handler det om et par, der flytter til et villakvarter, fordi at hun vil enormt gerne have et barn, men han vil hellere have en hund. Men de synes begge to, at det er et godt sted at gå tur med både barnemor og hund, så det bliver der. Hvor den egentlig kommer fra historien, altså mange af de historier er selv blevet skrevet til, mens jeg selv blev mor, så der er måske noget, jeg har lavet noget barnemorgens research der kom jeg aldrig på researchrejser og sådan noget, men der kan jeg gøre det for barnemorgen. Men udover det, så var der på det tidspunkt, da jeg skrev historien, så var jeg sådan løbet lidt, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, og så sad jeg så på Hald Hovedgård, som er, du kender det, ja. Det er sådan et forfatter- og oversættercenter, der ligger over Viborg, hvor man som forfatter kan komme og sidde og arbejde. Og det var vinteren forrige år, og det sneede enormt meget og var meget koldt. Og så hørte jeg i radioen, at der var en ulv, der var kommet til Danmark over grænsen til Sønderjylland. Og jeg var jo i Viborg, så jeg tænkte, jeg vidste, om den kommer herop. Jeg skal sige, at der er en masse dybe skove lige omkring Hald Hovedgård, hvor der er sjældne dyr, så en ulv kunne det måske også være. Så den blev så viklet ind i historien her, og kom så sådan ned som noget meget vigtigt. Men for det meste, når jeg finder på historier, så er det jo tit nogle idéer, der er mange, mange år gamle. Altså, den bog, jeg skriver nu, som næsten er færdig, den startede for 8 år siden med nogle idéer. Så tit så skal de lære lidt. Jeg tror tit, forfattere er blevet spurgt om, hvorfor skriver du ikke om noget, der er aktuelt lige nu? Men man kan også se f.eks. 11. september, så de bøger, der kommer om det, var jo lidt for skudt. Jeg tror ligesom, det skal sætte sig på en eller anden måde. Vi er jo journalister. Så det kom med. Og den her ulv, det var faktisk vigtigt for mig, at nu det, jeg skriver, det er jo magisk realisme, eller realistisk magi, eller hvad man nu kan kalde det. At det var vigtigt for mig. Altså, man kan sige, at den genre kan man jo på en eller anden måde gøre hvad som helst, fordi at der er noget overnaturligt til stede. Men når det nu er... Men der skal altid være noget, man kan hægte virkeligheden op på, for det fungerer. Og så havde jeg jo det der påskud, at der nu var den der ulv, der var kommet til Danmark, og hvem kunne vide, om den ikke kunne komme til et villakvarter, den er ved Aarhus. Så faktisk kan den her ret eventyrlige historie i virkeligheden godt være virkelig. Og det er vigtigt for mig, at det kan lade sig gøre. Jeg tænker på, altså sådan undervejs med historien, er det sådan, at du har den i hovedet, og så er den så næsten færdig, og så skriver du, eller er det sådan, begynder du at skrive allerede? Processen med den her bog har været ret anderledes, fordi det var meningen, altså nu er det en samling af fortællinger, men det var virkelig meningen, det skulle have været en roman, som jeg arbejdede på i mange år, og det lykkedes ikke, og jeg viste den til forlaget, og det hang ikke sammen. Og til sidst så gik det op for mig, at der var så mange idéer i den, så måske skulle det være en novellesamling. Og da jeg besluttede mig på det, så skrev jeg det hele på 4 måneder. Okay. Så det gik ret hurtigt. Men normalt så tager det ikke så kort tid. Det tager en måned i hvert fald at skrive en novelle. Og skriver du meget om for sådan noget? Ja, igen. Jeg tror noget, altså selvfølgelig skal man have talent og fantasi og alt muligt andet for at kunne skrive, men meget af det er også at være tålmodig og blive ved og ved og ville så meget, at man kan skrive det om mange gange. Ja. Er det så, den oprindelige roman, er der så nogle personer, der måske oprindeligt var personer i romanen, der sådan er splittet ud, hvad er det? Ja, de er kommet ud i novellerne, og så er der en masse, der slet ikke er med. Den roman, jeg har fået antaget nu, handler om ornitolog. Og det var faktisk det, den roman skulle handle om dengang. Så det blev til romanen, så okay. Alle de der 6 års arbejde og ingenting blev til noget alligevel. Ja. Det var meget godt. Ja. Er det ikke helt spildt? Men for lige at springe tilbage sådan til din egen historie. At du fik debutantprisen der i 96. Hvordan var det sådan at få sådan en pris der på det tidspunkt? Nu var jeg jo kun 22. Så det var det var da meget, meget stort. Jeg ved ikke, om jeg på den måde havde drømt om at være forfatter, men jeg var sådan en af, I kender godt, måske har stødt på nogle af de der piger i skolen, der skrev enormt lang fristil. Jeg kender godt. Der er nogle stykker derude. Så det havde altid været noget, jeg kunne lide at lave. Jeg har bare aldrig tænkt på det som forfatter, fordi det var sådan lidt stort.
Så det kom egentlig bare af lysten til at skrive, og så tilfældigvis viste jeg noget, jeg havde skrevet til en redaktør, som var rigtig glad for det, og gav den respons, der skulle til, for jeg turde sende ind, fordi jeg havde faktisk nogle noveller, jeg havde sendt ind til nogle tidsskrifter, og de ville ikke have dem, for de synes, det var for mærkeligt. Mm. Men det var mærkeligt, at man så senere kan få debutantprisen for det samme, kan man så sige. Men det er der åbnet rigtig mange døre, altså, der er ting, der har været nemmere, fordi at den har haft den nemmere. Men hvordan ringer de en op og siger, at så lykke du har vundet pris, eller kan du huske det? Jeg tror, det var min redaktør, der ringede til mig og sagde, at nu skulle jeg få have noget at vide, som jeg ikke må sige til nogen i 14 dage. Men det sagde jeg selvfølgelig til min mor, så hun kunne køre mig derinde. ja, det var stort. Fordi der er jo to ting med det at skrive. Det er jo det der meget ensomme, hvor man sidder alene og er alene hver dag, og det er jo på ens egne præmisser, og man er ligesom sin egen arbejdsgiver. Der er jo ikke nogen redaktør, der ringer op og spørger en, hvornår man er færdig. Det kender jeg altså ikke så mange forfatter, der har det luksus i hvert fald. Man får jo ikke penge på forskud, så det er jo sådan, at man skal jo selv sætte sin proces i gang og selv gøre den færdig og selv afslutte det. Men det der så skete på det tidspunkt var, at et var at skrive det, noget andet var pludselig at skulle ud og svare på spørgsmål fra journalister. Og det er jo, eller holde foredrag eller sådan noget, det er jo to sider af en selv, at den er meget udadvendte og den meget indadvendte. Og der vil jeg nok sige, der var jeg i hvert fald mest på det tidspunkt, den meget indadvendte. Mm. Så det var ikke noget, jeg synes var særlig rart, faktisk. Ja. Jeg var nok helst ikke foruden. Men sådan har jeg været meget glad for det. Ja. Hvordan så med nummer to bog? Hvordan var processen derfra? Det var også den svære to år. Det taler alle om, at næste er svært. Jeg tror også, det var fordi, at da jeg skrev den første bog, så kom det jo bare. At jeg var også kun 20 år, så jeg tænkte måske ikke så meget over, hvad jeg gjorde. Det kom af sig selv. Og så skulle man skrive, jeg ville gerne fortsætte jo. Så prøvede jeg at skrive næste, men efter jeg havde skulle svare på alle de der spørgsmål fra journalister og så videre, og jeg kan huske, at jeg engang var på et eller andet seminar, hvor der var nogen, der havde lavet sådan en kæmpe stor freudiansk fortolkning af det var der på tavlen med sådan en spændingskurve og alt muligt andet, der kom ind der og tænkte. Det var en, der handlede om en kassedame, der blev forfulgt af en krone i overhovedskoven. Og jeg tænkte, nej, er jeg sådan i virkeligheden indeni? Og der kan jeg huske, at der blev sådan helt i tvivl om, hvem jeg var. Fordi var jeg den, der var i historien, eller var jeg mig, eller hvem var jeg egentlig? Og det gjorde jeg faktisk, fik en skriveblokering, at jeg kunne komme videre. Fordi at jeg blev nok for bevidst om det, jeg lavede, eller måske i virkeligheden lidt for skrækket over mig selv. Jeg kom over fra sådan en meget rolig og regelmæssig familie, og pludselig så var det nogen, der troede, jeg havde haft en enormt traumatisk barndom, eller der var et eller andet. Altså journalister vil jo altid grave et eller andet. Var der et eller andet galt? Var der et eller andet, jeg ikke ville sige? Så det var en anden proces, men der var jeg blevet mere bevidst. Og det føltes anderledes at skrive, og der var også det, at når man skrev den første bog, så kan man skrive hvad som helst, for der er ikke noget, man før har skrevet. Og lige pludselig kan man tænke over, hvad man har skrevet før, og ikke kan kopiere det eller skrive det igen. Så det var faktisk rigtig svært, men så blev jeg ligesom tvunget ud i det og gjorde det alligevel. Jeg havde fået et legat ophold et sted, og jeg kunne ikke sidde derude og lave noget. Jeg turde ikke rigtig sige det til nogen, at jeg havde fået skrevet for gang. Og så tænkte jeg, nu skriver jeg bare et eller andet, og så må det blive helt vildt dårligt. Ja. Men andre, der læste, kunne ikke se forskel, så det var ikke mig, at der var en forskel. Okay, så du var bare blevet mere kritisk? Ja, jeg var mere bevidst om, hvad jeg egentlig selv gjorde, mine virkemidler. Og man bliver også måske med tiden. Selvfølgelig har man det der intuitive lag, men man lærer også noget om håndværk. Og det gør, at jeg senere jo også kunne skrive en roman, fordi der er også meget håndværk i det, at kunne få sat et langt forløb sammen. Ja. Det er lidt lettere at skrive noveller, synes jeg. Fortæl om det. Ja, og for det lettere. Jeg fortæller om noveller og kontra romaner. Ja. Noveller er jo, altså det er jo tit, jeg har skrevet noveller, når der er nogle tidspunkter i mit liv, hvor meget har forandret sig. For eksempel, da jeg var meget ung, eller da jeg fik børn, så var det ligesom om, at hver dag var ny på en eller anden måde, og der var sådan, jeg var nok måske lidt under ombygning oven i hovedet, kan man sige. Og så er det et rigtig godt tidspunkt at skrive noveller, fordi at der kommer mange forskellige historier. Men hvis man skal holde fast i en tråd med en roman i måske 2 år, som det tager, i hvert fald for den, jeg næsten er færdig med nu, så skal man ligesom være lidt, ja, det er nok forfatter, der har med anderledes, men man skal ligesom være lidt, have lidt styr på sit liv, eller det skal ikke have for mange udsving, fordi lige pludselig kan man forandre sig, så kan man ikke holde den tråd, man ligesom har lagt ud. Det er jo meget om at holde
den der tråd hele vejen igennem. Men den måde, det er lidt lettere at skrive noveller på, jeg ved ikke, altså, det er jo selvfølgelig svært nogle gange at få så mange idéer, men det er, at man ligesom, man kan printe det ud, og sådan, man kan jo lægge det på det her bord, og så kan man kigge på det, sådan helt fysisk. Og det kan man ikke med en roman. Altså, der er simpelthen så mange tråde, der skal hænge sammen, så... Og nogle gange kan romanen jo blive så lang, som man dårligt kan nå selv at læse den igennem på en dag, så man skal jo have fornemmelsen af det der flow. Selvom man arbejder meget langsomt, og i virkeligheden måske sidder på en dag og redigerer 10 sider, skal man alligevel have fornemmelsen af det der flow, der er igennem romanen. Mm. Og det, ja, det kræver, at man ikke bliver afbrudt for meget. Mm. Det er også, når man får børn, så kan det være lidt sværere ikke at blive afbrudt. Før i tiden, der tog jeg væk sådan gerne 2 måneder om året, sad bare og skrev et eller andet sted. Det er sådan lidt, nu har jeg en uge om året. Ja. Så det er lidt anderledes. Men det lykkedes med den her sidste bog, så det er jeg glad for. Ja. Havde du så nogle dage, hvor du kunne sidde på dig selv? Ja. Jeg tog til halve udgård igen. Ja, okay. Og sad på mig selv i en hytte ude i skoven. Mm. Det var godt. Ja, så jeg fik det der lange forløb, fornemmelsen af romanens lange forløb. Ja. Jeg ved ikke, om du kan huske den her Akvanauten, som blev kommet i en science fiction antologi. Ja. Hvad tænkte du, da du følte, at nogen der ville bruge din novelle som science fiction? Det var faktisk en bestillingsopgave i første omgang til Samvirkebladet. Mm. Først tænkte jeg, kan jeg det? Mm. Fordi det, jeg skriver, foregår som regel ikke nødvendigvis i fremtiden. Mm. Og hvad kan vi vide om fremtiden? Det var sådan, jeg synes også, pludselig jeg skulle have styr på en masse tekniske ting. Ja. Men så tænkte jeg, det var en meget sjov opgave, når man gør det, og så skrev jeg den, og så fandt jeg ud af, at jo, man skal have styr på lidt teknisk, men i og med, at man ikke kan vide, hvad der sker i fremtiden, så kan man jo godt finde på det sig selv. Men den var faktisk inspireret af, jeg tror, det var en tv-udsendelse, jeg havde set nede fra Antarktis, fra Sydpolen, hvor man havde boret sig ned gennem isen, ned til en sø, der ligger nede under, der hedder Lake Vostok. Ligesom. Det sidste jomfruelige sted på jorden, hvor ingen har været. Og alle deres forsøg på, hvordan skal de få den der ned der, uden at det bliver forurenet, så ødelægger man også det, og så kan man jo ikke lave sine undersøgelser og sådan noget. Og tænk, hvis der bare er den der, man ikke havde set før. Mm. Ja. Så det var faktisk det, jeg blev inspireret af.